Hej så, og velkommen til den her video i dag. Som I kan se, jeg har fået en ny kanal. Og den her kanal kommer ud på Minecraft. Og måske nogle andre ting. Jeg vil vise lidt rundt på serveren. Her er en spawn. Og her laver vi drop. Og vi laver drop kl. 18:00 og 20:00. Og her kan man få nogle free ting. Og hvis man går herind, så kommer man til KitPvP. Her kan du opleve en ting, du vil have. Og det står bare, men det er gratis. Det er ikke gratis. Men hvis du lige går til min home, så kan jeg lige vise, at det dropper. Jeg har været til drop party i 4 gange. Og på de 4 gange har jeg fået det her. Det her. Og undskyld, nu lyder det lidt højt. Sorry. Og her. Og værdifulde ting med en blokke, og jeg har nogle med energi. Okay, posen. Så har jeg sådan nogle her. Prøv sådan nogle mange jeg har. Og golden sæbe har jeg nok af, så det. Og vi har også en ledning her. Og I kan ikke finde det desværre. Og vi har også et F-rum, jeg skal have lavet. Jeg er i gang på det, men der kan du se, at jeg ejer livet. Jeg havde en godt 10 sekunder. Her kommer et F-rum til at være. Det er lidt lille, men der kommer kister hele vejen hen her. Her skal der woodbench. Og måske kommer der kommer vel 2 år på hinanden. Det drop faktisk for mig rigtig meget, så vi vil leve af det, hvor det spawner. Og normalt er vi lidt flere inde. Jeg ved ikke, hvor mange vi er inde. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Vi er 8, 9. Vi er 9 inde. Og ja, jeg har de blok. Jeg har det starter. Og jeg er sulten. Og før der kunne man få free apples, men det kan man ikke nu her, og skal lige stå herfra overfor det der. Så ja. Og en fiskestang, rimelig overpower, og mit arm, der er masser af det der. Så. Tak for at se med. Det var lige hurtigt kort update, og snart vil jeg lave en video, hvad jeg optager det. Det gør jeg efter den her. Vi ses.